uger har 4. klasse arbejdet med en del af bøndens spådom og Thors skolefærd. Og Thors skolefærd, det er jo bygget med saft og kraft, så det passer perfekt til 4. klasse. Det har været 4 spændende og udfordrende uger, og 4. klasse, jeg har aldrig set en glæde så meget til at vise skuespil som i dag. Urtid var det ymers dage, intet sand, ingen sø, ingen svale bølger. Jord sås ikke, og ikke himmel. Skab og gold tomhed, af græs intet. I Valhall gik alting der stille og roligt i gang. Om dagen slog de hinanden ihjel, og når dagen gik på held, gik de hjemme for at feste hele natten. Et rigtigt kreativ. Den sorte skyer trådte op til de fjerne, fordi en jætte ønskede sig en kone, og den kone skulle være Freja. Thor, jeg er rasende, opholdt og vred. En jætte søgte for at råbe mig op ud fra ingen havde. Hvad havde du det? Rolig nu, min fader. Så længe jeg har en slaghammer, så længe kan jeg ingen røre min Freja. Men jeg er nu helt sikker på, at ingen kunne blive at bygge sig bort. I går, der kunne man lige sagde det. Og bare sige, jeg kan nu ikke rigtig lade. Vinter, da han vågnede og sin slaghammer savnede. Skæg og hår skald og man troede, mens Thor selv stå og slikke. Han tog til ord og talte til Balder. Hør nu, Balder, hvad her jeg siger. Ingen ved det, hverken på jord eller i gulvet. Hammeren er stjålet. Ingen kan få det at vide øjeblikke ind. Loker må findes i hans fejl, skede ham mod lunden. Landet må gennemsætte. Så noget er vi hurtigt. Ingen tid at spille. Jeg må næste efter hammeren lyde. Freja, fører med dine skeder ham. Har du vasket dig? Vis mig dine hænder og tænder. Føje mine kæder ham. Den fik du børneværken. Den siger, du fik den med sådan med sølverslagen. Men Loke er jo ren. Han kan vel låne den. Loke fløj, så bliver en sundrød. Var så uden for Ases gård, trængte sig inden for Hellas hensted. På højen så trygt tursedrotten, gav sine hundefyldte linker og glattede hestens hår og ramte.
Det er Ildslev Aser, altså. Er det dig, der har gået for at fremme? Ja, det er det. Jeg har været 8 og aldrig for musen er der fremme. Uden som ringer mig for altid. Havde du hest om hest og møje, sig mig alt deroppe fra luften. Den, som sidder og snakker i togen, den, som ligger har løgn i halsen. Noget ligger på luftens møje, kurserne godt, uden hakket hammer, og ingen hjælperne er der tilbage, hvor man bringer som brugeren peger. Det er måske ikke så dum en idé. De skyndte sig hen til den skønne Freja. Thor tog til ord og talte til hende. Træk brak, Freja, en brodedrang. Noget trygt skal du huske til Jotunheim. Da blev Freja så fnysevred, så æserne sag under den skal, så brystet hoppede dritingsmykket. Ikke kun dine hænder, hår og ansigt burde du vaske, men også din mund. Jeg måtte være på den forsamling, om jeg kunne med dig til Jotunheim. Således fik Mark lysende gav, og ingen vidste, hvad der skulle ske. Alting blev samlet. Samlet var alle aser på tinge. Alle syg, der går ord af sidste. Mægtige guder på mødet drøftede sagen om Thor og den tabte hammer. Der ytrede sig den vildeste af Heimdall. Thor skal være hovedkraften. Ring det store til Siden. Ved farvel til nøglerne ringe, og stille skøv og knæfælde. Hæng over brystet brede stene, den året op i herlige tur. Den kraftige Thor krympede sig. Hver eneste af mig under for uletur. I fald jeg bærer hovedstrøm. Thor, det skulle du sige med. Eller jeg der er skov snart. Hvis jeg henter din hammer igen. Hæng på, det kan være din. Hæng på, det kan være din værre om venlighed og renlighed. Så bredte og Thor i hoveddragten bragte det store udstingsmøde. Lød og væltede ud i mørkene af ringene og spillede først over knæet af. Smykkede brystet med brede stene og satte håret op i herlige flotte. Lad mig være med som kerne. Vi to skal æge til Jotunheim. Så førtes begge bukkene frem, fik saljer på og kom i krav. Over bristede breve, bjerg og brændte jord, tog Odin søn til Jotunheim. land i kvindedragt. På bryllup skal stå sager og tog. Ej, det står så langt i hovedet.
en af de 3 kanaler er blevet slået. 10 elsker miste hoved. Jætter! Stryg på bænken. Så så frem Freja min brød. Jord satte på rundt. Jeg skatter og smykker nok, dreje mit eneste slag. Tidligt om aftenen, alle mødtes. Ølsebordet på bordet frem. Stor alene og en okse, gående langs og i kvindernes greb. Og skyndte ned, at træ kom ned. Så bredt så jeg aldrig bruget eller tage sådan en slug af møde. Den lille tand var straks til redde med svar på sin tale og sagde. Ej, jeg synes ikke, 8 dage er bare længst mod Jotunheim. Krøb løftede og sidder for at kysse. Den for tilbage, langt bort i salen. Så har Freja på frygten i øjnene. Det var som flammer, der får en af møde. Den lille tand var straks til redde med svar på sin tale og sagde. Freja står ikke i 8 meter er bare længst mod Jotunheim. Ind kom Jellens afsøster, våget af billedet om brudegave. Tag de røde ringe og hold lidt til at være ven med mig og vinde din gulv. Men min broder, hverken køn eller venlig er hun. Ringen kommer en bruden skal vise. Den klemmer ned over min knæ, og først hammeren er der, og smitte og skønne væsen frem. Lettere tudet i Thors bryst, da forsiden han hammeren greb. For første og sidste gang har du rørt min hammer! Thor fik sin hammer. Livet kunne gå videre i Midgård. Men Freja gik lang tid og udrede sig